Du spillede igen noget meget flot musik lige der i pausen, så nu er vi igen på den. Og jeg ved ikke, om I skulle hellere spille fortsætte ud af den linje der, for det vi kan, det svinger i hvert fald ikke en skid mand, som de sagde i Svendborg. Og, men vi prøver alligevel at nærme os noget i sådan en vis ydmyghed, men også en vis måske stædighed eller sådan, hvor vi prøver at finde frem til et eller andet. Så vi håber, at I vil bære over med os, eller også så eller man kan komme ud på den vej eller den vej, i hvert fald. Så. Jeg er stadig meget optaget det her med, og hvor langt man kan få mikrofonen ned i det her rør her, før det begynder at sige noget. Oh.
Scrabble from there. Babble from there. Til ære